Og så er vi tilbage til Mortens show. I dag skal vi møde en nørd og interviewe ham. Jeg har faktisk aldrig mødt en nørd, så det bliver godt nok spændende. Og nu går vi ind i studiet, hvor han er. Hej så. Jeg er en nørd. Det kan vi se. Ej, hvordan kan du se det? Fordi du er en nørd. Du er grim. Nå. Ja, tak for det. Nå, i dag så vil jeg fortælle jer om mit nye opfindelse. Nu skal I se. Prøv at se her. Jeg har gjort sådan, at man slet ikke behøver at gå mere. Man kan bare hoppe i stedet for. Det er meget nemmere. Prøv at se her. Og nu kommer jeg. Det var meget genialt. Men hvordan... Tak skal I have. Hvordan fik du ideen til at lave sådan et mesterværk? Det ved jeg ikke. Jeg har bare kvaliteterne. Jeg er totalt professionel. Hvordan fandt du på at bruge snærebånd? Det var det eneste, jeg havde. Ja. Er det fordi, du er sådan en falder? Ja. Det lyder spændende. Ja. Ja, men nu går vi ind i studiet, hvor jeg er, fordi vi gider faktisk slet ikke se på nørder. Det var så... Køb den! Bare ring 74, og så kan jeg ikke huske mere, men det kan I bare se et eller andet sted. Godt! Moin! Den er billig, den koster kun 1 million. Ja, den koster en 10'er. 1 million! det var så, hr. Niels. Og glem ikke, at vi er tilbage næste uge. 1 million! Det er billigt!